Jonas Boring, en 5-1-sejr siger sig selv, at det er rart. I er kommet tilbage på sporet efter en FCK-kamp. Hvor meget betyder det at komme tilbage med sådan en sejr her? Jamen, det betyder selvfølgelig rigtig meget. Altså, selvom vi tabte til FCK, synes jeg, at vi spillede en god kamp, og vi har været inde i en god periode nu, en længere periode, hvor vi egentlig har præsteret rigtig godt og også har spillet god fodbold. Det så vi også i dag kombineret med effektivitet, som var rigtig dejligt at se, og en stensikker sejr, så det er selvfølgelig en god dag. Var det så ulige, som resultatet betyder, viser? Jamen, det er klart 5-1. Det siger sig selv, at det er stor forskel. Jeg synes, de første 25 minutter af første halvleg, der gør vi det rigtig godt. Falder måske lidt tilbage i de sidste 20 minutter af første halvleg, men anden halvleg, der synes jeg, at har vi fuldstændig styr på det, og jeg er super effektiv. Så det er i hvert fald for stensikkert fortjent, at vi vinder, og sejren er måske et eller andet sted fair nok, fordi vi har chancen til. Fra tribunerne, der ser 2-1-målet, som du scorer, det ser lidt underligt ud, og jeg ved ikke, hvordan TV og hvad folk i serien herhjemme, der de har set. Men hvordan oplever du målet? Jamen egentlig, at der bliver spillet en bold ind i feltet, og så prøver jeg egentlig bare at søge den, og så kan jeg se, at Nyman og Dannevang, de lå sammen. Jeg rører dem faktisk ikke, og så lige pludselig der ligger bolden foran min højre fod, og så, jamen, så krydser jeg bare fingrene, for jeg rammer den med, og så er det dejligt at se, at jeg brager den ind i. Hvad tror du, det har betydning for kampen? De er jo tæt på at score til 2-1 også, og så kommer I på 2-1. Jo, men det er selvfølgelig stor betydning, også fordi at den periode var egentlig ikke super god for os, så det er en lille gave, vi får for Horsens der. Og det er dejligt at gå til pause med en 2-1-føring. Og så, jamen, det var ligesom, det gav os det boost, og vi leverede en rigtig god anhalder, så ja, det var super dejligt at se.